your arms for me. Heaven to me. Bente i Kulhansen under Lavtrup spillede jo en fin solo, og Hans Jakob Salers og Helle Gramstrup, ja. Hans Jakob Salers, jeg kan godt huske hernede i Brugsgade, der var noget, der hed Salers Boghandel, og det var Hans Jakobs far, der havde den der, og Hans Jakob var også selv uddannet boghandel, men han har også været musiker hele sit liv, og han startede i 1956, ikke sådan Hans Jakob, at spille i jazzklubben i Aarhus, og det har han gjort lige siden. Han skal have et ekstra bifald. Hans Jakob Salers, den bedste jazzmusiker, vi har haft i Aarhus Museet. Nu skal vi have et nummer, som slet ikke er dansk, men det passer i hvert fald godt til os.